Velkommen til picnic. Vi er på skydebanen. Det er vi. Fordi du skal ned og skyde til OL. Kunne jeg byde på lidt limonade? Jo, det må du gerne. Vil du have hindbær eller citron? Jeg tror, citron det er lige meget. Vi kan også dele, hvis du hellere vil have citron. Nej, jeg er faktisk mest af hindbær. Super. Det er jo dejligt vejr. Ja, det er smukt. Ja, skål. Skål. Dom, hvordan finder man ud af, at man skal være en af verdens bedste skytter? Jamen, det er bare noget, jeg har vidst fra starten af. Nej, det ved jeg ikke. Det er jo noget, der er kommet over tid. Til at starte med, der var det nok mere den der fascination af, ikke så meget af våben, men det at skyde. Og den disciplin, du stiller op i, det er den lange. I olympiske sammenhæng, altså vi skyder også, eller der skydes også længere, men det er så ikke en olympisk disciplin. Der skydes også på 300 meter, jeg skyder på 50 meter. Okay. Og der er du en af verdens bedste? Ja, det må jeg jo sige. Lige i øjeblikket i hvert fald rangerer jeg som nummer 1 på verdensranglisten i min disciplin, så det må jo være et ja. Grimmel 10.8, he's done it. Grimmel has guaranteed his second gold medal of the season. Brilliant. Du skal øve dig lidt i, synes jeg, at være lidt mere sådan... Ja. Jeg er faktisk nærmest verdens bedste. Ja, men det er jo bare ikke lige mig. Nej. Jeg er ikke, hvad kan man kalde det, jeg er måske ikke så frisk i replikken, hvad det angår. Jeg er måske lidt mere jysk, om man vil. Ja. Det er vel også, jamen, ja, nu er jeg nummer 1 på verdensranglisten nu, ikke? Det kan også ændre sig om en måned, at det så måske ser anderledes ud. Okay, Torben, her har vi simpelthen din bedste ven, hvad vil du kalde ham? Ja, det kan du da godt kalde den, hvis du vil det. Ja. Altså, jeg kalder det bare min rifle. Stikker armene udenfor. Jamen, det var fint. Ja. Det var jo nærmest abearme, jo. Der er utrolig langt derned. Nej, der er 50 meter. Ja. Det tøj, du har på, er det sådan en trikot, eller er det bare joggingtøj, fordi I skal ligge så godt som muligt? Eller hvad? Altså nej, jeg iklæder mig i spandex, og så... Nej. Ja, til alle dine fans. Ja. Kan rigtig ligge så derfor er der ikke så mange af dem. Det du gør, ikke, det er, at du hægter den der rem, du har til at hænge der. Mm. Den skal klikkes i her. Mm-hmm. Hånden i, og så skal du sådan set bare kigge igennem dem her, og have den der sorte prik ind i ringen, der er der. Det lyder jo nemt. Det er det også. Det er super let. Det er super let. Din titel, ikke? Eliteskytte, er det noget, du har brugt sådan ude i byen til damerne og sådan noget? Nej. Ærligt? Okay, synes du, det er fedt, at jeg er eliteskytte? Så vil jeg være sådan, okay. Ja, så vil du være, dans du bare videre, Marker. Ja, præcis. Nej, det har jeg godt nok aldrig brugt. Vil du selv putte i, eller skal jeg putte en patron i for dig? Hvordan gør man det? Putter den i der, og så skubber den frem. Ja. Så lukker man uden fingeren på aftrækkeren. Sådan der. Det var sgu da ikke så tosset. Var det ikke det? Nej da. Det var da rigtig fint. Wow, jeg ramte dig. Fedest. Hvor mange skud får man i TOL? Jamen, vi skyder 60. Vinder du dernede? Ja, det kan jeg fortælle dig om en måneds tid. Ja, men jeg er møg kedelig. Igen, der skal du altså lige øve dig lidt. Jeg skal bare sige, yes, det gør jeg. Skål. Skål. Jamen, det gør jeg måske. Skål.